masse politikere. Gør de nok for klimaet? Nej, men det er de sidste, der kan gøre noget for klimaet, før det er for sent. Hvis ikke de gør, hvad de skal, så kommer der for meget CO2 i atmosfæren, vil kunne sige, at der bliver varmere, og at polarisen smelter. Så kommer der oversvømmelser, som i Danmark, og hvor skal vi så bo? Hvis vi bliver ved med at ignorere det, så kommer vi til at gøre kloden ubeboelig, og så har den næste generation intet sted at bo. Min bror og jeg har en mormor i USA, og vi har kun besøgt hende én gang, fordi fly putter en masse CO2 ud, og det er rigtig skidt. Og hvis vi alle tog sådan nogle valg, ville der ikke være noget problem, men det gør vi ikke. Og det er derfor, vi står her ved Christiansborg, for at appellere til politikerne til at tage de svære valg, inden det er for sent. Mange tak. Ej, hvor sej, Alfred. Giv lige en kæmpe hånd. Jeg tror, vi snart lige, vi kan sige velkommen til det frie gymnasium! Woo! Stærk fremmål! Og også flotte bannere til jer! Er I klar til et lille fremråb? Så alle sammen råb no pollution! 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 Det kan I simpelthen råbe højere. Jeg er 18 år, og jeg er bange. Fordi havene stiger, og husene vælter, og græsset visner, og der er hul i himlen. Jeg er vred, fordi ved år ikke årtier, og med lov ikke forbrugermønstre, skal land bygges. Jeg føler mig magtesløs, for der er der små stykker plastik i drikkevandet, og mine fairtrade kaffebønder støtter alligevel klimasyndere, der får et par olietønder, gav iskapper tyndere. Jeg er 18 år gammel, men selv jeg med resten af min generation skal bære den kollektive arv videre, ved jeg godt, at vores arbejde bliver glorificeret oprydningsarbejde efter dem, der kom før os. Ikke mere CO2, vi vil have et sted at bo. Ikke mere CO2, vi vil have et sted at bo. Ikke mere CO2, vi vil have et sted at bo. Ikke mere CO2, vi vil have et sted at bo. Som sagt, jeg hedder Sasha. Jeg kommer fra det fri. Jeg går i 2. G. Og jeg har skrevet en tale til jer i dag. Jeg skal lige få den ud. Giv lige Sascha en kæmpe hånd. Jeg vil starte med at fortælle jer en lille historie. Da jeg var lidt yngre end jeg er nu, så kendte jeg en kvinde. Og hun var halv kineser og halv australier. Og hun giftede sig med en mand, der var dansker. Og så en dag, så sad jeg ved siden af hende. Og jeg kiggede over på hende, og jeg tænkte, sikke nogle dejlige børn, de får. Sikke en vidunderlig multikulturel baggrund, de kommer til at have. Men så gik det op for mig, at hun var 42, og de nok aldrig kom til at få nogen børn. Og det gjorde mig lidt trist. Siden den dag har jeg været sikker på, at jeg skulle have børn. Men her på det seneste er jeg begyndt at vakle min tro. Jeg er ikke sikker på, at jeg skal have børn mere, for jeg ved ikke, om jeg kan byde mine børn en jord, som vi har ødelagt. Denne her slags tanker gør jeg mig hver dag. Hvad skal der dog blive af min fremtid? I min desperation gør jeg alt, hvad jeg kan for at redde vores planet. Jeg går kun i genbrugstøj, jeg spiser ikke kød, og jeg panter mine flasker. Men uanset hvor mange flasker jeg slæber med ned i Netto, så kommer det aldrig til at gøre en reel forskel.
For sandheden er, at vi ingen magt eller indflydelse har på den jord, vi står på. Det er firmaerne, der står med magten i deres hænder. Firmaer, der kun tænker på penge og vækst. Men så spørger jeg mig selv, hvad fanden er penge godt for, hvis vi ikke har nogen jord at bruge dem på? Men hvem skal stoppe disse firmaer? Hvem skal dog redde os? Det skal dem i bygningen derinde. De skulle forestille at hjælpe os og sikre vores fremtid. Men det gør de ikke, vel? Nej, for de er skide ligeglade med os og vores klima. De er skide ligeglade med vores planet og vores liv. Fandme nej, siger vi. Så er det en englehop, og så råber I ja, okay? Har du lyst? Okay, alle sammen ned! To sekunder! Alle ned, hele vejen rundt. Lad os lave nogle englehop, okay? Første gang, giv den op for Viborg! Giv den op for Roskilde! Giv den op for Sønderborg! Giv den op for Svendborg! Og ikke mindst Odense! Aarhus! Og Australien! Og vores naboer fra Sverige! Og til sidst, men ikke mindst, alle dem, der klimastrækker i dag! Dance room! Yeah! Og vi står her, fordi en ung pige, Greta Thunberg, startede med at strejke i Sverige tilbage i september måned og august. En ung og modig pige på 15 år, som havde beskæftiget sig, netop åbnet en bog og læst om klimaforandringer, og fundet ud af, hvor fucked up det hele det står stille. Og i stedet for bare at sidde derhjemme, så tog hun ud. Hun sad hver dag foran det svenske parlament og strejkede. Op til det svenske valg. I 3 uger sad hun hver dag i stedet for at gå i skole. Og da endelig det svenske valg var overstået, så valgte hun at fortsætte. Hver fredag strejker hun foran det svenske parlament. Og hun har startet den bevægelse, der hedder Fridays for Future. Og det er den, som vi er en del af her i dag. Og vi er en del af en kæmpe bevægelse, der omfavner hele jorden, og den bliver større og større, og det giver mig håb. Det her vi alle bor, red vores jord! Det her vi alle bor, red vores jord! Det her vi alle bor! Jeg valgte at blive folkeskolelærer, fordi jeg tænkte, hey, de der børn, de er bare nysgerrige, de har medfølelse og empati, og de vil noget, og de kan finde på ting. Og det er blevet sagt før i dag, det er fuldstændig modsat det, jeg oplever, vores politikere har. De er ikke nysgerrige. De er ikke nysgerrige på, hvad det er, der er vigtigst. De har en eller anden idé om vækst, penge, arbejde.
så vi kan købe en hel masse ting. Vil I have en fremtid, eller vil I have en PlayStation? Fremtid, okay. Så vil I have flyrejser til Thailand, eller vil I have en planet, I kan bo på? Okay. Vi skal have et spørgsmål til det her samfund, som generationer, før hende og bygger højere. Og stiller det samme spørgsmål til jer, hvad er en del af det? Er der nogen, der har et plan? Er der nogen voksne til